Kender du fascinationen af at se byggeri pible op af jorden på 1 minut? Med Timelapse kan du stolt vise dit færdige projekt frem, og undervejs får du også en uvurderlig hjælp til dokumentation og kommunikation. Visudoc er Danmarks største leverandør af timelapse-løsninger. Vi har mere end 100 kameraer i hele landet, og vi holder øje med, at de kører. For kommunikationsafdelingen giver kameraerne adgang til at dele billeder og video, og bare rolig, ansigter kan sløres, så der er styr på GDPR. Byggeledelsen får hver dag visuel dokumentation fra byggepladsen. Billeder i 6K uploades automatisk og løbende. Og ved hjælp af kunstig intelligens kan du f.eks. få statistik på brug af sikkerhedsudstyr og heatmaps over aktivitet. En lang række af virksomheder benytter vores Timelapse-produkt til at skabe kommunikation og projektledelse på deres fascinerende byggerier.